der gang til en video. I dag vil jeg lave et lille haul. Jeg skal bare komme i gang. Meget lille. Jeg har tre ting. Den ene ting er bare nogle vatmodeller, det koster 6,5. Jeg synes det faktisk er meget, man får for pengene, når man kører sådan en her. Der var en, der var til 10 kroner, den var sådan her. Så, ja. Så har jeg to ting tøj. Først er, det er de her shorts, hvor de så er sådan... De sådan er sorte, hvis I ikke ser det. Og så er de bukket ned hernede, hvor der er lyst. Og så her ved lommen, altså så er sådan noget lyst. Og de er også bare mega gode. Så den, jeg er mest vild med, det er en trøje, jeg har fået. Den ser sådan her ud. I tænker nok, den er uden. Hvis den sidder her, så har man ærmerne. Det er det, ærmerne, hvis man er med. Så sidder de her sådan her. Hvis I kan forestille jer det. Jeg håber ikke. Det er sådan set alle de ting, jeg har. Ja, det. Også bare tingene her til sammen, de sidder mega godt sammen, sort og hvid, tænker jeg. Sådan. Men så er der, det er sådan blonde, der er heroppe, sådan med topperne. Og sådan sådan meget tynd og sådan lidt elastikagtig i det. Og det var op, der var sådan en hunde by night i går, hvor vi jo så var oppe og købte sådan noget tøj, for vi var inde i en butik, hvor der er billigt tøj og alt muligt. Og så var der halv pris, og den kost 200, så den kost jo 100 kroner faktisk. Og der var også 60%, det var 150, så var det 125 kroner for den her. Altså fordi der var tilbud 50%. Men jeg håber, I kunne lide det her hår. Men jeg håber, I kunne lide det. Det var en meget lille video, det her faktisk. Men husk at like og subscribe, og ses med en anden gang. Hej!